Navnet Inside the Wheel giver os en masse frihed rent stilmæssigt, fordi at vi låser os ikke fast til at spille heavy metal eller funk. Eller vi har den frihed, vi skal bruge, og det er meget vigtigt for os fire, som vi er alle så meget forskellige som musikere. Det kan også tolkes på en masse forskellige måder. Altså, vi tolker det som en slags tilstand, der opstår, når vi spiller sammen og kommunikerer med vores publikum. Altså, Keith er et udslag af de underlige ting, der sker, når man sidder fire svedige musikere bag en bandbil weekend efter weekend. Så kommer det en eller anden form for intern humor. Og Keith var ligesom genstand for den humor, og så gav vi ham kød og blod med hans hyldest, Keith the Hamster. Jeg tror, der er mange fordomme om jyske bands, så man skal virkelig bevise sig for at blive til noget, og på den anden side af Storebælt også. Men jeg tror ikke, det er en større hindring i, at et godt band fra lige meget hvor skal nok klare den i sidste ende. But who cares? He's my best friend. Ooh, maybe he's too much salad, but... Nu skal vi ud på en længere turné, og forhåbentlig ud til en masse flere folk, end vi har været ude til før. Og det er cirka 50 jobs, det bliver til nu her. Og det bliver fedt at komme ud og trykke den af.